Temperaturfølsom modstand. Opgave A. Bestem NTC-modstandens resistans ved 20 grader Celsius. Beregn strømstyrken gennem NTC-modstanden ved denne temperatur. Jeg starter med at bestemme NTC-modstandens resistans ved 20 grader, og det gør jeg ved at aflæse på grafen, hvor meget det så er. Og det aflæser jeg så til at være ved 20 grader cirka 1,245 kiloohm. Derefter beregner jeg så strømstyrken gennem NTC-modstanden. Og det gør jeg så ved først at finde resistansen over hele kredsløbet. Og eftersom vi har to resistorer, så skal jeg plus resistansen for hver enkelt resistor sammen. Altså R1 plus R2, det giver så resistansen for hele kredsløbet. Og det gør jeg fordi at det er seriebundet og ikke parallelbundet. Og derfor er det R1 plus R2. Og resistansen, det er så 2565 ohm. Og nu kan jeg så finde strømstyrken ved hjælp af Ohms lov, hvor jeg så isolerer for I ved at sige U divideret med R. Og det giver så 1,95 gange 10 i minus 3 ampere. Det vil sige at strømstyrken er 1,95 milliampere. Opgave B. Bestem den temperatur NTC-modstanden opnår, når omgivelsernes temperatur er 19 grader Celsius. Gør herunder rede for de relevante antagelser. Jeg starter med at finde effekten, og derefter bruger jeg så en solve til at finde temperaturen, som NTC-modstanden opnår. Og jeg finder effekten ved at sige I i anden gange R, hvor resistansen er, den er 1,245 kiloohm, og I, det er så opgivet til at være 10 milliampere. Og jeg får så effekten til at være 0,1245 watt. Derefter sætter jeg den opgivede formel P er lige med alfa gange parentes T minus T0 parentes slut ind i en solve, og så solver jeg så for T, altså temperaturen, og den får jeg så til at være 23,98 grader Celsius. En antagelse kunne være, at NTC-modstandens resistans, den er uændret. Det vil sige, at resistansen for NTC-modstanden fra opgave A, altså 1,245 kiloohm, den er den samme ved opgave B.